Ja, Hassan, kan du høre mig? Ja, det kan jeg meget vel. Det er godt. At jeg så ovenikøbet bliver chikaneret af politiet, forfulgt af politiet, aflyttet af politiet, sporet af politiet, at de forfølger mig, at de i tid og utid tager mig ned i hullet, når jeg har altså siddet i isolation. Og det er noget, som jeg skal forholde mig til hver evig eneste fucking dag. Det her, det ender galt for de der betjente. Og det ender galt for bandemedlemmer, der bliver ved med at chikanere mig. Jeg har kontakter i begge ender af kongeriget, og sådan er det til min pik, og den er omskåret, og den er flot. Og hvis der kommer nogen og vil fuck med mig, så er der ikke nogen, der kan gøre noget ved det. Vi tager jer en om dagen, en om ugen, vi er fucking ligeglade, og så kommer jeg til at fucking klippe jer og gøre jer til grin. Yes, man. Til min pik, og den er omskåret, og den er flot. Her står jeg med helt ny køkkenkniv. Den første fra Black Army, jeg ser, der prøver på noget pis med mig. Jeg chopper ham. Fucking røvhuller. Til min pik, og den er omskåret, og den er flot. Til min pik, og den er omskåret, og den er flot.